Team Dr. Joseph's er den nye pige i klassen. Team Dr. Joseph's er vores nyeste brand, og jeg har i alle de år, jeg har haft Mikini, har jeg aldrig nogensinde prøvet et brand, der har taget så meget med storm, hverken os, der arbejder i Mikini, eller jeg kunder. Det gik så hurtigt med at få kørt Team Dr. Joseph's op hernede i Mikini. I er vilde med det. Grunden til, at I er vilde med det, og vi er vilde med det tror jeg simpelthen, det er det her med, at det er virkelig lækre produkter. Det er økologiske produkter. Det er nøje sammensat. Det er små molekyler. Det er ikke kun produkter, der virker. Det er bare pakket ind i lækkerhed. Tyk glas. Det er lækre dufte. Det er milde dufte, men det er meget tydeligt, at den her økologiske duft, den er inde over. Naturlige dufte er der, uden det er for meget. Og ud over produkterne er lækre, så er deres behandlinger bare så lækre. Altså, jeg elsker Team Dr. Joseph's, og det gør I også.